Skal du over til Thea? Jeg spørger om jeg er med til en fest. Det er jo helt op til dig selv, Sara. Jeg synes bare ikke, det er nogen god idé. Det bliver ikke sent. Jeg nåede altså til, at jeg følger dig helt hjem. Fuck mig det vildt! Jeg er bange for, du er på vej væk fra Jehova. Jeg ved, du er en fyr. Det passer ikke. Det her kan du ikke klare selv. Vi må ringe til de ældste. Kyssede han dig? Berørte han dine bryster? Det er udstødelsesgrund. Kun ved at stole på Jehova kan du undgå de prøvelser, Satan udsætter dig for. Du kan ikke bare lade dem kværne dig, og så makke ret. Og så er det farvel til mig. De manipulerer dig i helvede til. De har sandheden på deres side. Du kan ikke vide det, når du ikke tror på noget. Jeg tror på os. Du balancerer på en hårfin grænse. Du bliver nødt til at vælge Theis fra. Jeg holder ikke op med at se Theis. Så der er mere ham end os. Jeg må sige, vi er meget bekymrede for, hvad det gør ved Theis, at du er med i en sekt. Hvorfor kalder du det en sekt? Hvis ikke hun erkender Jehova som den eneste sande Gud, så ja. Jeg er vild med dig. Du skal angre og komme tilbage. Er I udspioneret os? Jeg vil godt bede dig om at hente hende. Det er for hendes eget bedste. Jeg kan ikke se dig mere. Gud ser alt. Så vil han også se, at du vælger at tro på mig, fordi du holder af mig.